Fik du lige hen til mor? Ja, hej. Hen til hunden. Kom. Jamen, hun kommer ikke efter. Nej. Okay. Meget godt, Kaja. Se, der fik du en hævner på hunden der, så var der ham til på skrækket. Ja, det er godt. Ja, 1-0. Hej. Hvad er det? Er du... Der er du håber? Kaster sig ud. Du kaster dig ud. Frygtløs. Så var en lille hjerne, der på arbejde. Det der. Det kan jeg. Kassa. Det var crazy. Crazy horse. Crazy kid. Det er flot. Vi får en tut. Bum. Bæt. Så, hen til mor. Det var flot. Du er multitasker. Er du igen? Nej, jeg ikke har træt, at det var gået fedt. Eller, måske 100 meter. Det var godt. Skræk, jeg tror jeg. Henrik, sig lige et plot ud. Sig hvad? Hun er helt mistet. Så er du. Det er sødt. Så sødt. Hvad siger du? Der er også på hovedet samtidig. Så bliver Du øver dig i mange ting. Det var sådan noget taget af Abraham. Så er du. Afsted. Kom. Kom. Det er ikke så godt at gå og ryste på. Ja, du bliver vedfis også. Er du en lille tøs? Ej, det er så flot. Hvad nu?